Jens, du vil helst ikke kaldes aktivist. Var du ikke aktivistisk i søndags? Det var i hvert fald aktivt stillingtagende til det klimasammenbrud, som vores regering med fuldt overlæg fører os ind i, som i fremtiden kommer til at betyde, at vores børn kommer til at udkæmpe krige om basale ressourcer som mad og rent drikkevand. De kommer til ikke at have adgang til et fungerende sundhedssystem, sikkerhed, alle de her livsnødvendige ting. Det har jeg tænkt mig at tage stilling til, fordi jeg går ind for bevarelse af liv. Vi er et sted nu, hvor den her ubehagelige samtale er mega vigtig at have alle steder i samfundet, og er ekstremt akut, vi har nu, når vi har en regering, der svigter. Hvis vi vil gøre noget konstruktivt, så tag ud og samle affald i naturen, gå rundt og være frivillige klimaguider for at hjælpe folk med at affaldssortere. Vi ved, at vi ikke kan affaldssortere os ud af klimasammenbrud. Det handler om menneskeliv, og det handler om den regering, som du faktisk er repræsentant for. I dags foragt for menneskeliv og ligegyldighed over for menneskeliv. Fordi Danmark er jo et foregangsland. Vi ved udmærket godt, at Danmark ikke er et foregangsland. Det bliver sagt over det hele. Danmark er i gang med at bygge 15 nye klimasmadrende motorveje, som kommer til at ødelægge menneskeliv. Hvem er så? Det her, det handler ikke om, hvem der... Det er ikke en konkurrence om. Hvem mener du gør mere end Danmark? Det handler ikke om, hvem der gør mest for klimaet. Det her, det handler om, at vi skal gøre det, der skal til. Ikke om, at vi skal råbe hurra om, hvor fantastisk alle vores greenwashing skrivebordsøvelser er. Jeres regering ser ikke bare til, mens klimakollaps udspiller sig for vores øjne. Jeres regering eskalerer faktisk det her klimakollaps. Altså lige nu, der siger klimaforskningen, hvis vi når 2 graders opvarmning inden slutningen af det her århundrede, så kommer der til at dø 1 milliard mennesker i klimaforandringer. Og lige nu, der står vi ifølge UNEP til at opnå mellem 2,6 og 3,1 graders opvarmning. Det her, det betyder milliarder af menneskeliv, og du vil gerne snakke om, at jeg har kastet mig i stivelse på en ramme. Andre mennesker har andre sager, som de synes er vigtige. Men det her, det er ikke vores sag. Det her er ikke vores sag. Det her handler om brede menneskerettigheder. Vi har en regering, der lige nu aktivt modarbejder klimavidenskaben. Hvordan tror du, det er at være sikkerhedsvagt på Statens Museum for Kunst, når I kommer ind og laver den her slags happenings? Vi er fredelige. Vi laver kun fredelig civil modstand. Det, der ikke er fredeligt, det er at sætte milliarder af menneskeliv over styr, når man sidder i en regering, som har pligten og magten til at gøre noget ved det her.